the bell. Ding, ding, ding went my heartstrings. From the moment I saw him, I fell. Man går stukket et kabel op i røven på mig og fået hele natten til at lyse. Så ved jeg, at alt det jeg drømte, det hele vel. Hården er pressefotograf. Hvad kan vi forvente at se dig i andet stund? Søde Anne. Skal jeg købe lidt chokolade til dig? Nej, men lidt af drikke. I don't know what's happened. Vi kunne begrave Julie Garland og efterlade hende dybt under mulden og aldrig nogensinde se hende igen. Og sig, at vi skal over hele Jeg kommer aldrig nogensinde til at kunne give dig det, som du har brug for. Nå, hvad er det så? Kærlighed. Betingelsesløs kærlighed. Det er netop, hvad jeg kan give dig. Hun blev født på turné i provinsteatret.